Anne Sophia, ich bin Anne! Anne Sophia. Armin! Ah, komm her! Da, denn! Das ist die Alte! Die Alte! Da hinten, komm doch! Ich mein Messer näher! Ah! Hey, Andy! Let me sit. Oh, Marie! Helene! Helene! Ja, drei Hunde sind. Drei Hunde, du hast auch Hunde. So, los! Hand zu vier! Hunde ab! Hunde ab! Ja! Sehr gut! Gå efter den, Nadia. Gå efter den. Uanset hvad. Kom nu! Kom nu! Yes, jeg er da god. Mærket! Nej! Fortsæt, sko! Fortsæt, sko! Fortsæt! Ja, bare vælg. Fortsæt, sko! Fortsæt! Nej! Gå væk, nej! Gå væk! Så går vi tilbage! Det er ikke nødvendigt! Løb, Laura! Løb! Godt, Laura. Passe, Laura. Kom ind, Laura, Pia! Ja. Kolding har lige halvparten, det har.